sidste, det giver mere livskvalitet i virkeligheden, fordi den sådan ekstreme materialisme, der er, den, når den ligesom er baseret på, at nogen skal være slaver og stå og sy vores tøj for indtil deres hænder bløder, ikke? Og børn skal sidde og væve tæpper, eller hvad det må er, så er det ikke godt for vores samfund, og det er ikke godt for os som mennesker, og det er jo i særdeleshed rigtig dårligt for dem, der bliver udnyttet. Så jeg håber jo hele tiden, at vi vil udvikle os væk fra det og sige, at det her det er unødvendigt. Lad os stoppe med at gøre det. Og det er det, vi arbejder for i Anima, for at højne dyrs anseelse i samfundet, og få folk til at tænke over, at dyr er ikke maskiner. Altså, dyr er individer med følelser og intelligens, præcis ligesom os, selvom de selvfølgelig er forskellige fra mennesker. Altså, lige med pels, der er jo mange dyr, der bliver flået levende, når vi skal have pels og sådan noget. Men der er jo også nogen, der faktisk tager sig af de der dyr, de avler og gør deres arbejde, som de faktisk skal. Hvordan kan man kende forskel på, altså det pels, man køber, hvordan kan man finde ud af, om det er et dyr, der er behandlet godt, eller et dyr, der er behandlet dårligt, man har det pels fra? Ja, det kan man ikke. Det er der ingen, der kan vide. Altså, pelsen kommer fra alle de farme, der er. I Danmark er der jo 1450 farme. Så kommer det til et auktionshus. I auktionshuset, der ser man, hvordan kvaliteten på pelsen er. Og så bliver det sat sammen i nogle store bunker, og så bliver det solgt. Og ingen aner, hvor det pels, de selvom man nu går ind fra. i en fin butik med pels, så kan du faktisk ikke være sikker på, at deres pels kommer fra... Nej, altså vi har jo set afsløringer fra de tre sidste formænd for de danske pelsdyravlerforening, Farm. Altså, og på alle 3 farme har der været problemer med dyrevelfærden. En af farmene han fik endda en bøde, altså, fordi han ikke havde passet dyrene godt nok. Man skulle tænke formanden for pelsdyravlerne i Danmark, som er den allerdyreste pels. Hvis de ikke har styr på det, kan man så egentlig tro, at de andre har det. Og nej, og problemet er, selv hvis man er minkavler, og man gerne vil have dyrene, har det rigtig godt, og man gør alt, hvad man kan for det, så er problemet, at mink, det er rovdyr. Og man har et rovdyr, som i naturen lever på et territorium, der er flere kvadratkilometer stort. De lever tit ved vand, de løber, de jager, de graver, de gør alle mulige ting, og så sætter man det ind i et bur, der er 1/4 kvadratmeter. Og det kan dyrene bare ikke gøre, de ting, som er naturlige for dem, og som gør, at de vil have det godt. Så selv dem, der bliver passet allerbedst, de har det rigtig, rigtig skidt.